Okay, vi har startet med at tegne vores trekant. Der er ikke så meget at sige om det andet, end at vi kan se, at C det går ned på x-aksen, hvor det er så 6. Og vi har B, det går hen på y-aksen, hvor det er så lige med 5. Og så er jeg bundet gerne sige noget om hældningskoefficienten og det der. Yes, y lige med ax plus b, det er ligningen for den her trekant, og det er det fordi, at AC, det her stykke, det er så x, fordi det er på x-aksen, og hældningskoefficienten, det er det her stykke, d, og så det er det fordi, når man går 1 cm hen på x-aksen, så så det stykke, det er steget på y-aksen, det er hældningskoefficienten. Og når, det er, det var så hældningskoefficienten, og a gang x, det giver så, det er så a gang x, det giver så, det her. Og i DC, så den her, det her stykke, nej det er det ikke. Til højre. Det er fordi, jeg kan ikke huske det. Jo, vi kan bare komme bare for at se. Hvad skal jeg sige? Ja, vi Det har er, C. jamen det er ikke det samme på den her. Nå nej, men det er jo stadig bare sådan, så siger jeg bare, fuck mand. Ej, hvad nederen. Okay, og så hvis jeg... DC. Men det er jo bare så, skal vi bare sætte det leje. Okay, det er det der. Det her der er DC. Okay, det er det. Vi fortsætter bare her. Vi fortsætter bare. Keep moving. DC, det er, eller det er så BC, ikke? Det er det her stykke, og det er det fordi, at BC det svarer til A gang X, og når man ganger A med X, altså hældningen med det her stykke 6, så får man længden af det her stykke, B og C. Og så y minus B, det er også det her stykke, det er BC, fordi at y det er 5, og B det er 2. Så, og B er 2, fordi at det er der, hvor den skærer på y-aksen. Så 5 minus 2, det giver 3, og det er så også det her stykke. Og forstørrelsesfaktoren, den er AC divideret med AD, altså 6 divideret med 1. Og så, det er, det er forstørrelsesfaktoren. Der er ikke så meget mere. Det er bevis for, at, Altså, vi har sagt hældningskoefficienten. Ja. Ja, okay. Altså, vi har sagt det hele nu. Det er godt.